Altid skulle det komme også her. Så kører vi. Sådan, ja. Kom lige ind med lortet, mand. Nej, den kommer ikke ind. Nej! Jo. Ja! Ja! Det er så godt, det er ind. Ølig strid strømme, stor østrisk buffet, super stemning og musikalsk underholdning af Munster og Fiesten. En rigtig tyrolerfest, og det er her på næste år. Og endelig et gavekort til vores café. Café Upside for 2 gange dagens ret og 2 glas vin. Nej, han kan ikke.